Godmorgen. Godmorgen, skat. Det er den 24. Yay. Du har simpelthen hoppet julesweater. Ja, jeg har hoppet julesweateren i dag, men det er den 24. Og vi skal ind og have noget morgenmad. Bare se, hvad. Ej, Alma, nu er du ved at gøre det igen. Prøv at se her. Det er lige Almas små fingre der, altså. Godmorgen alle sammen og glædelig 24. december. Det er du selvfølgelig ikke, når I ser det her. I dag er det altså den 24. december. Jeg skulle lige til at sige, at vi har tændt op i pejsen, men vi har tændt for fjernsynet og juletræet er klar her, og det er altså Almas første jul. Det er virkelig, virkelig glædet mig meget til. Så jeg tænker, at vi tager med i dag på en lille vlog. Det bliver nok meget sådan stille og roligt, fordi vi vil også ligesom gerne være i dagen. Men jeg tænkte bare, at det var så sjovt for Alma også at kunne se tilbage på den her dag og se, hvordan hendes første juleaften ligesom fungerede. Så vi tager altså med så godt, som vi lige kan. Og vi starter altså med at skulle have lidt morgenmad. Simon, han har simpelthen gjort et lille morgenbord klar her, og en lille gave. Det er lidt spændt på. Vi har sådan en lille tradition med at give en lille gave om morgenen her den 24. Og nu skal jeg lige finde det, Simon han skal have. Det gemmer jeg så lige herinde. Da-da. Og ta-da! Og også en lille ting til Alma her. Hvad laver I herinde? Jeg snakker lige telefonen. Jeg kan træne dig lidt af det. Man kan simpelthen, optage sådan en lille lyd på den her. Og så kan man så afspille den igen her. Hej, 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 hej. Det er så Katrine, der har indspillet det her. Ja. Ja, det er Katrine. Skal vi spise noget morgenmad, skat? Så er der altså julemorgenbord. Kan du lide det, skat? Nå, jeg skal altså til at åbne min gave. Simon har lige åbnet en af sine. Kan I få lov til at se her bagefter, hvad det er? Altså, det ligner noget fra magasin. Jeg er meget spændt. Fordi papiret og båndet, det er jo magasin. Nå, ja, kan også være, at jeg bliver snydt, for det tror jeg lidt, jeg gør. Du er så lusket. What, skat? De er 37. Åh, en total udsøgning. Fuldstændig, men prøv dem lige, og ellers så må vi bytte. Ej, hvor lækker, skat. Ej, tak. Altså, så frem, jeg kan passe dem. Så frem, du kan passe dem. Altså, det kan jeg godt, men jeg tror, jeg skal have dem i 38. Okay, så skal du nok ikke. Altså, du ved, det er ikke, fordi det er så galt. Ej, de er dejlige. Ej, hvor mega lækker. Tak, skat. Hvor er jeg heldig, seriøst. Nu skal Simon altså åbne den der gave, og det der, det var det, han fik lige før. Attractive, er det ikke det? Jo. Jeg kan Jeg får god gammeldansk. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan se, men det er brunt. Og hvad er der i den der? Endnu en julesweater. Endnu en julesweater. Ja, hvad synes du? Den er fint, siger jeg. Det er en grøn. Den er jo faktisk sådan en, man skal på, når man skal på julebag. Er du klar til at åbne din gave nu, skat? Ja. Vi har købt os sådan en foldemadras her, og den her, den er seriøst dejligt stor. Så kan den sådan stå. Det her, det er madrassen. Det der, det er sofaen. De matcher ret godt. Men så er der ligesom sådan en lille ryglæn på, og man kan også folde den helt ud, og den er seriøst bare så smart, og vi har været så glade for den. Men Sigil, er du ved at tage din gave nu? Er du klar til at åbne? Præcis, skal vi åbne den sammen? Duk. Se. Det er nemlig til dig. Se, så tager vi først sløjfen op. Se, så tager vi det af her nemlig. Rigtigt. Øj. Hvad er det, der ligger dernede? Kan du tage fat i det? Nej. Ej, hvor er du heldig. Et lille rensdyr. Okay, så var det så heller ikke mere spændende. Spise du kameraet? Ja. Se lige en lille cutie. Hov. Ja, du der også. Der kom lige det hovedskat. Det er altså den her lille søde jellykat. Hvad siger du? Lille rensdyr. Se lige en gang. Hun er faldet i søvn her. Ej, seriøst så nuttet. Vi har lige ligget her og set det sidste afsnit, tænker. Det har faktisk været vildt hyggeligt at følge med i. Alma, hun faldt i søvn sådan i min arm, og så har hun altså ligget her lige mellem os imens. Det er simpelthen det sødeste nogensinde, og jeg elsker, hvor meget hun er sådan begyndt at putte med mig og sådan noget, især om natten. Men vi har som sagt lige set tænker det sidste og 24. afsnit, og jeg græd kun en lille smule, faktisk. Græd du, skat? Ja. Overhovedet ikke. Hvad er klokken egentlig?
10. Wow, er den ikke mere? Vi vågnede klokken 7:30. Nå, men jeg tror faktisk, at jeg vil gå ud og gøre mig lidt klar. Få ordnet mit hår, lidt makeup og sådan noget. Og så skal jeg også finde ud af, hvad jeg skal på i dag. Godmorgen, skat. Godmorgen. Så du lige en lille lur? Åh, oh, bøvs. Ja. Så du lige en lille... Nå. Nå. Mm, nå. Var du sød. Var det dejligt? Og du har stridthår. Du har stridthår. Du er så sød. Okay, du er da bare i hopla nu. Duk, duk. Duk, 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 duk. Hvor er du sød. Hvad fortæller du? Viser du lige det frem? Den har du bare været så heldig med. Så griner hun bare. Du kan godt klappe. Seriøst, hvad lavede du med jer? Du er for sød, Alma. Alma? Alma, din bandit. Du er en lille banditpige. Nå, måske jeg egentlig skulle sådan lidt til at fortælle jer, hvad vores planer er i dag. Det kan jeg lige gøre her, mens jeg gør mig lidt klar. Jeg skal lige have styr på min makeup og mit hår og mit outfit, ikke mindst. Men sagen er jo simpelthen den, at vi skal holde jul hjemme hos mine forældre. Men hjemme hos mine forældre, der kommer min storebror, hans kone og hans børn også. Så kommer min lillebror også og min fætter. Så vi bliver 12... Jo, min mormor kommer selvfølgelig også. Vi bliver altså 12 mennesker, så det er sådan... Flere end vi plejer. Vi plejer aldrig sådan at have mega store jule. Men nu har vi jo altså fået børn og så videre. Så vi er en del mennesker. Så det skal i hvert fald nok blive mega hyggeligt. Men vi tager altså hjem til mine forældre her i eftermiddag. Der kommer jo det der Disneys juleshow kl. 16. Så der tænker jeg i hvert fald, at vi er nået hjem til mine forældre. Fordi inden da, der skal vi i kirke med Simons mormor, og det er altså inde i byen, det lige foregår. Og det er altså her kl. 14, så jeg er lidt spændt på, om det kommer til at falde totalt sammen med Almas lur. Det må vi lige se på, og så tager vi det bare derfra. Men nu vil jeg i hvert fald lige gøre mig lidt klar til dagen, så der ligesom er styr på den del, og jeg ikke skal tænke mere over det. Jeg tror egentlig bare, at jeg gør sådan lidt det, jeg plejer. Og så skal jeg i hvert fald lige have krøllet mit hår her om lidt. Tænk lige, at jeg vil få styr på min makeup allerførst. Så den skynder mig altså lige at gøre færdigt. Du har fået juletøj på. Wow, skatte. Og en lille nissehue. Kan du vinke? Vinke, hej hej. Hej hej. Så er du bare klar nu. Men nu er det faktisk ved at være lidt tid, så du skal sove en lur. Klapper du? Nå, er du træt, skat? Nu er det lurtid. Er du klar til at gå tur? Nå venner, Alma og jeg, vi vil altså lige gå en lille tur, som kan falde i søvn. Simon han blev nødt til at køre afsted ind til kirken selv, fordi at Alma hun skal virkelig sove nu. Hun er mega træt, og hun har brug for en dejlig lang lur. Tænker jeg i hvert fald med alle de mennesker i aften og ting der sker og sådan noget, så det er altså godt for hende at få sovet en god lur. Så nu går Alma og jeg altså lige ud på en lille gåtur. Jeg tænker ikke, der går mere end nogle minutter, før hun falder i søvn. Så går vi afsted. Og vi er pakket rigtig godt ind. Det er lidt koldt. Jeg får en lille koalabjørn på maven. Det er dig. Hej hej. Skal du sidde hos mor? På vej op til mormor og morfar. Skal jeg lige lave noget til? Så vågnede den her lille fis igen, og vi har lige pakket alting sammen. Fordi nu går vi altså op til mine forældre, hvor vi jo skal holde jul. Og hende her, hun vil altså allerhelst bare lige sidde her på maven af mig. Så det her, det er altså simpelthen konstellationen. Og så vil vi egentlig bare skynde os og smutte afsted op til de andre. Der kommer nemlig også en julemand her ved 94-tiden. Så det skal Alma selvfølgelig også nå op og møde ham, ikke også, skat? Så er vi altså kommet hjem til mine forældre for en juletræ, og det buner seriøst med gaver her. Fuldstændig vanvittigt, og der er ikke engang alle sammen under endnu. Er du skeptisk, Alma? Bliver du lidt generet? Ja, hun er lidt generet. Hvad er klokken? Vi sidder lige og venter på Disneys juleshow og julemanden. Jeg har lige fået at vide, at julemanden ikke ønsker at være med i videoen, og det skal vi selvfølgelig respektere. Så I får Alma. Skal vi se, hvad du har fået af julemanden? Er du klar? Det er mere.
Tag den her. Nej! Hvad er det? En dukke! Wow, hvor heldig! Har du fået en dukke? Wow! Din første baby! Wow! Nu har jeg altså fået besked på at peppe det her julebord lidt op. Jeg har nemlig taget de her løbere med hjemmefra, som jeg lige skal have lagt på. Så venner, nu er alle gaver kommet under træet, og vi har lavet en lille bunke herover også. Den er ret stor, så den kunne altså heller ikke være der sammen med den der. Så er der også lige rådet lidt flere med herover. De to yngste, de sover lige nu, og vi venter sådan set bare på at skulle spise. Skal I se, klokken den er 17:22, og så venter vi sådan set også på min mormor. Det er den sidste gæst, vi mangler. Jeg er seriøst sulten, så jeg glæder mig så meget til at spise. Så siger vi velkommen til familien Kaos. Har du en ske i munden? Se, der er lækker mad. Så skal jeg ikke lige tage lidt fra. Skal du have besøg? Skal du bede om det her morgen? Ja. Så er der kartofler. De kommer. Hvor blev valdorfsalaten af? Tak. Er det rød solvand, det der? Der er noget julekrydderi. Julekrydderi. Vi skal simpelthen have julebrus. Er det fra Norge? Ja. Ej, jeg vil gerne lige smage lidt. Hvad kan det her være? Jeg kan ikke huske, hvordan rød solvand smager. Jamen, det smager lidt af rød solvand. Der er bare sådan en, et hint af noget andet. Så er vi klar til at spise. Nej. Prøv at se juletræet. Kan du se, hvor flot det er? Skal vi danse rundt om juletræet? Ja, er du klar til at danse og synge? Det er dig, Simon. Hvad er det? Papir. Tak, skat. Det er endnu en gave. Wow, så har jeg sådan en glimmer. Nå venner, så står jeg altså herhjemme igen, og klokken den er blevet 12:05. Så vi er altså lige kommet hjem, og jeg fik ikke rigtig sådan filmet noget her i løbet af aftenen og til sidst. Der var mange mennesker, der var børn, og det var sådan lidt et lille kaos, men heldigvis på den gode måde. Men nu er vi som sagt hjemme igen. Alma holdt sig simpelthen vågen, siden vi spiste aftensmad, og så resten af aftenen. Hun ville bare ikke sove, og hun ville ikke gå glip af noget, så hun var lige vågen i 5,5 timer, og faldt altså først i søvn her på vejen hjem. Så nu har jeg altså lige båret hende ind i sengen, hvor hun sover, og hun var simpelthen så træt til sidst. Simon og jeg, vi har altså også tænkt os at gå ind i sengen nu her. Vi er simpelthen så smadret, men det har altså været en mega dejlig aften. Det har simpelthen været så hyggeligt, og vi fik en masse gode gaver. Jeg er seriøst så overvældet over, hvor meget der er. Det er selvfølgelig også 3 personer, og Alma er da i den grad også blevet forkælet. Alle gaverne står lige samlet hernede. Jeg har pakket det i sådan en kæmpe stor papkasse her. Så der er seriøst alverdens i den pose ved siden af jer. Så der er simpelthen så meget. Tænk lidt i morgen og filme en, hvad vi har fået i julegavevideo. Måske det også kunne være spændende at se, hvad Alma har fået, hvis man selv skal give gaver eller finde på gaveønsker til en baby. Det synes jeg i hvert fald selv er mega hyggeligt også at se sådan nogle julegavevideoer. Så det tænker jeg altså lidt at filme i morgen. Men I må meget gerne lige skrive i kommentaren, hvis det er noget, I kunne tænke jer at se. Og så skal jeg nok lige prøve at få det ud til jer hurtigst muligt. Men ellers så vil jeg egentlig få afsluttet her og sige tusind tak, fordi I har set med, og også ønske jer en rigtig glædelig jul. Jeg håber, at I også har haft en dejlig dag og aften. I kan også lige hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis I ikke gør det i forvejen. Der har jeg i hvert fald også lige lagt lidt julebilleder op. Der er både noget af Alma, men også os alle tre, og det var altså ikke nemt at tage det billede, skal jeg lige hilse at sige. Men ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!